Dette er en opsamlende opgave i pladetektonik. Jeg vil starte med at besvare opgave 1, som går ud på at udpege de forskellige typer pladegrænser kort. Her der har vi en konstruktiv pladerand. Her har vi en destruktiv pladerand. Og her har vi en bevarende pladerand. Opgave 2. Denne her opgave går ud på at karakterisere de forskellige typer pladegrænser. Som nævnt før findes der 3 former for pladegrænser. Jeg vil starte med at snakke om den destruktive pladegrænse. Den destruktive pladegrænse forekommer i 3 forskellige typer. Det kan forekomme en oceanbundsplade møder en oceanbundsplade, en kontinentplade møder en kontinentplade, eller en oceanbundsplade møder en kontinentplade. Disse 3 former for forekomster af destruktiv pladerande har hver deres kendetegn. Når f.eks. en oceanbundsplade møder en kontinentplade, resulterer det i en subduktion grundet forskellen i deres massefylde. Oceanbundspladen vil gå under kontinentalpladen, fordi at oceanbundspladen har en lavere massefylde. Tegn på en oceanbundsplade møder en kontinentalplade er der, hvis der er en bjergkæde, vulkaner eller dybdegrave i nærheden af det. Et eksempel på det kan være Andesbjergene. Når en oceanbundsplade møder en oceanbundsplade, har de næsten den samme massefylde, men selv den mindste forskel i massefylde bestemmer hvad for en af oceanbundspladerne, der er blevet subdueret. Hældningen kan også have indflydelse på resultatet. Et eksempel på en oceanbundsplade, der møder en oceanbundsplade, ser vi f.eks. over ved Japan. Når en kontinentplade møder med en kontinentplade, er det igen massefylden, der bestemmer, hvad for en, der bliver subdueret. Denne form for destruktiv pladerand skaber foldegave. Tegn på dette er bjergkæder uden vulkaner, f.eks. Himalaya. En anden type pladerand er den bevarende pladerand. En bevarende pladerand betyder, at 2 plader bevæger sig parallelt med hinanden. Og et tegn på dette er oftest jordskælv, fordi at når 2 plader bevæger sig parallelt med hinanden, skabes der forkastninger. Et eksempel på dette er Sankt Andreas forkastning i Nordamerika. En anden type pladerand er den bevarende pladerand. Den bevarende pladerand bevæger sig parallelt med hinanden og skaber jordskælv og forkastningsbjerge. Et eksempel på dette er Sankt Andreas forkastning i Nordamerika. Tegn på denne type pladerand er koncentrerede områder med jordskælv. Den tredje form for pladerand er den konstruktive pladerand, som er når 2 plader bevæger sig væk fra hinanden. De findes ofte i oceanerne, f.eks. den midtatlantiske højderyg. Der hvor de går fra hinanden kaldes en spredningszone. Der sker forkastninger, når der kommer for meget pres på, og forskydningerne bliver forskubbet og brudt, så der dannes enkeltstående bevarende pladegrænser. Dog er der stadig tale om en konstruktiv zone. Når 2 grænser går fra hinanden, stiger der magma op, der kan skabe nyt land. Island er et eksempel på dette. Dog er Island kombineret med et hotspot, der sender ekstra magma op. Jeg vil nu forklare lidt omkring de forskellige vulkantyper. Der findes 3 former for vulkaner. En skjoldvulkan, der oftest findes i den konstruktive zone, f.eks. omkring Island og Hawaii, kendetegnes på formen og den basiske magma, der kommer direkte fra jordens kappe, grundet at den ligger i den konstruktive zone. En skjoldvulkan kunne ligge i Island omkring her. Den næste er en askevulkan, der findes i subdueringszonen. Eyjafjall på Island og Tafusøen i New Zealand er eksempler på askevulkaner. Askevulkaner består af meget stor magma, der kommer fra opsmeltede kapper, og er kendetegnet ved dens eksplosive udbrud, der sker på grund af det kæmpe tryk, gasserne opbygger, men de ikke kan stige op igennem vulkanen.
En askevulkan kunne ligge i New Zealand, som er omkring her. Den sidste type vulkan er keglevulkaner, der også ligger i subdueringszonen. Fuji i Japan og Etna i Italien er eksempler på disse. Keglevulkaner har også stor magma, der igen stammer fra opsmeltede kapper. Kendetegnet på keglevulkaner er deres kegleform. En keglevulkan kunne ligge i Japan omkring her. Jeg vil nu besvare tillægsspørgsmål til vulkanisme. Det første lyder: hvor var det tsunami i 2004 og 2011 havde deres udgangspunkter? Hvad skete der, og hvorfor lige der? I 2004 ramte en tsunami Thailand, og i 2011 ramte en i Japan. Disse to tsunamier havde deres udgangspunkter på havets bund. De ligger begge to i subduktionszonen og er sandsynligvis kommet på grund af, at der har været så meget pres på i subduktionszonen, at der er sket en forkastning, der har været skyld i jordskælvet. Det næste spørgsmål lyder: hvor ligger vulkanen Santorini? Hvilken type vulkan er det, og hvorfor har I vulkanisme der? Vulkanen Santorini ligger i det græske øhav, eller det Ægæiske hav. Det er en askevulkan, der ligger på en kontinent, et sted, hvor to kontinentflader møder hinanden, hvor den ene bliver subdueret. Den kontinentflade, der bliver subdueret, er den afrikanske, da den yderste del af den afrikanske kontinentflade er oceanbundsflade. Næste spørgsmål lyder: hvilken type vulkanisme har man på Island, og hvorfor? Island ligger på den midtatlantiske ryg, som er en konstruktiv fladrand. Foruden er der også et hotspot under Island. Der er primært skjoldbjerge på Island, der dannes ved en konstruktiv fladrand og hotspot. Der er dog også keglevulkaner. Næste spørgsmål lyder: hvorfor er der vulkansk aktivitet i den østafrikanske Rift Valley? Dette er der, fordi den ligger på en konstruktiv fladrand. Næste spørgsmål lyder: er der forskel på den vulkanske aktivitet, vi finder ud fra Japans østkyst, og den vi finder ned langs den sydamerikanske vestkyst? De ligger begge på destruktiv pladerande. Den ved Japans østkyst er den ocean og en oceanbundsflade møder hinanden, der danner keglevulkaner med mindre surmagma, og den ved Sydamerikas vestkyst er en ocean- og kontinentalflade, der mødes, som danner keglevulkaner med mere surt magma. Askevulkaner kan derfor forekomme grundet den sure magma. Hvad er hotspot-vulkanisme? Og giv eksempler på, hvor vi finder denne geografisk set. Hotspot-vulkanisme er underjordisk magma, der trænger op fra kappen, og derfor ikke påvirket af pladernes bevægelse. Hawaii og Island er eksempler på dette.